Næste mand håber også, at denne dag kan vende op og ned på hans liv. Men inden han er klar til sit store øjeblik, skal han lige have tjekket ind. Superior. I just try to be superior. Jeg hedder Lukas, og jeg er 15 år, og til daglig så spiller jeg musik, og så går jeg i skole. Perfectionist. I'm a bit of a perfectionist. Jeg er taget til audition i Aarhus, fordi at jeg ikke var gammel nok til at tage til audition i København. Jeg blev først 15 i lørdags, så tænkte jeg, så kan jeg lige så godt lave en lille tur ud af det, og så tog jeg herop, besøgte mine venner og tog til audition. All you want is me. Hej, der var en. Hey, cool stil. Tak. Sådan der. Hvad hedder du? Jeg hedder Lukas. Lukas, hvor gammel er du? Jeg blev 15 i lørdags. Tillykke, så du må lige præcis være med. Total god stil. Bare kom ind. Det gør. Okay. When you're dreaming with a broken heart, the waking up is the hardest part. You roll out of bed and down on your knees, and for a moment you can hardly breathe, wondering when she really here. Is she standing in my room? No, she's not, 'cause she's gone, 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 gone. Når man ser talent, så er man ikke i tvivl. Tak. Helt klart en af de mest stilsikre typer overhovedet, der har været igennem det her. Den her maskine her. Du er et stimuleret barn. Altså, du er en dejlig dreng. Det er du sgu på den måde, at du tror på dig selv. At du skal bare videre. Jeg er enig. Okay. Det skal du. Ja. Husk så. Hvis ikke jeg skal honorere dig, så ved jeg ikke, hvem der skal. Tak fordi du kom. We got a lot of talent. Hej. Du ser glad ud. Jamen, jeg gik også videre.